FIFA 23 Ultimate Team. Let's go. It's back. It's here. It's every fucking where. FIFA 23 Ultimate Team. FIFA 23 Ultimate Team. Eller sådan noget i den stil. Anyways, vi er her. Come on, boys. Vi skal i dag lave pack-opening, som I kan se på titlen selvfølgelig. Vi skal åbne nogle packs. Ja, fordi jeg kommer helt sikkert til at spille det her spil sygt meget. Jeg går slet ikke død i det om sådan 2 måneder eller sådan noget. Slet ikke. Nej, så vi går i gang her. I kan se, vi er inde på FIFA 23 et tag, man har early access selvfølgelig. Og når den her video kommer ud, er det nok egentlig også ude sådan for alle. Så ja, i hvert fald faktum er, jeg har 6804 points, der skal bruges. Man får selvfølgelig de her 4600, hvis man har købt Ultimate Edition. Og så havde jeg så nogen faktisk fra sidste FIFA, som jeg ikke fik brugt. Det var sådan 2200, så. Eller noget i den stil. Ja, det giver nok meget god mening. I hvert fald, vi har den første. Det er sådan en untradeable. Fordi det havde jeg åbenbart fået for at gennemføre nogle målsætninger. Det er den første pakke, jeg åbner i det her FIFA. Næsten i hvert fald, ud over min starterpack selvfølgelig. Så lad os se, hvad I har i posen til os. Er der første gang? Let's go! Det er første gang, jeg ser pack-animationen også. Okay, så kunne den nok ud. Så kunne den nok ud. At den så stopper på 80, så vi får en Hollands målmand fra Freiburg. Det er jo selvfølgelig også lidt træls. Men stadig nice pack animation. Det ser faktisk sygt fedt ud, det her med alt det med stadion i baggrunden og sådan noget der. Ser meget fedt ud end sidste år, føler jeg. Så ja, det er jo godt, at sådan, når spillet ikke kan blive bedre, så er det godt, at de kan lave sådan bare et eller andet sejt ud af det. Som en fucking pack animation. Altså, what the hell. Anyways, som sagt, så har vi altså nogle points, der skal bruges. Og der er de her promo packs ude lige pt. Hvad hedder det? 12 spillere. 3 sjældne. Minimum 1 af dem. 80+. Så jeg tænker, at vi egentlig bare hjerner igennem dem til at starte med. Og den første, jeg ved ikke, om der kommer vel et eller andet frem, hvis det havde været en walkout eller sådan noget. Ja, okay, det er Marco Sancho, ser ikke særlig godt ud. Igen, jeg glæder mig til at se pack-animationen, når det er en walkout, og når det er whatever alt det her andet er. Det er en 83 rated, så der er ikke noget med sådan board eller sådan noget nu. Bro, jeg har tydeligvis overhovedet ikke sat mig ind i det her, men det skal nok blive sjovt. Og den næste, jeg kan godt lide det. Jeg kan godt lide det. Vi får en Oscar en af fish rated. Big up, the fucking legend. Der er et eller andet over det, men som jeg også sagde i podcasten den anden dag, den tæller bare op, og man er sådan lidt sådan low-key, sådan at jeg ved, den bare stopper på sådan 50. Nå, vi har 3 af dem tilbage. Indtil videre, ikke noget særligt godt. Og igen, jeg er stadig i tvivl om der kommer noget frem inden, så man ser, om det er en walkout eller ej. Eller om det først kommer frem, når man rent faktisk ser, om det er en walkout. Det ser vi på. Men i hvert fald, 80 rated Alvarez, det er ikke nogen god start so far. Næste sidste special pack. Og stadigvæk ikke noget sådan super fedt at se, hvad en højre wingback kaster. Ja, det er jo også en spiller, man kan pakke. Yay. Oh, en inform! Let's go! Hvorfor kommer han ikke frem? Hvorfor kommer han ikke frem? Han er vildt den højeste, eller han er ikke den højeste spiller, han er den højeste værdi spiller. Eller, ja, yeah, you know what I mean. Hvorfor kommer han ikke frem? Altså, det er en inform. I'll take it. Han er med al sandsynlighed discard value, ja. 9.700, du kan videre lidt næsten kvikse ham for det samme, men det er penge i banken, og lige her i starten er det bare nice at få nogle coins, så man kan bygge sit starterhold, som jeg aldrig har gjort endnu selvfølgelig, så ved du hvad, ja, det føles mærkeligt at discarte en inform, men det er vi nødt til, så det kan man ikke klage over. Vi har den sidste special pack, og igen, ikke noget sådan fyrkeri eller sådan noget, for helvede, Di Maria, hey, fint fredet, og så alligevel, ja. Ja, yeah, fordi jeg så og tænkte, højre wing fra Argentina, hvis det ikke er Messi, så kan det kun være Di Maria, og det plejer at være rimelig godt. Det er ikke rigtigt, det er faktisk overhovedet ikke særlig godt længere, bro. My man, har du set 79 pace? 79 pace. Det er Di Maria, vi snakker om, og han går vel måske lige, okay, 3-4k. Det er jo okay, kan man sige, men det er skuffende i forhold til det Di Maria. Det plejer at være meget bedre at pakke ham. Sådan er det. Nå, nu har vi jo så også bare 5.000 points, der bare skal, ja, vidderligt bare hjernes igennem på de her 7,5k packs. Så lad os bare komme i gang. Vi får lige Venedigs klublogo. Ærgerligt ikke deres trøje. Deres trøje er vanvittigt fede. Jeg kunne faktisk også godt lide deres logo før, nu lader jeg dem til det her nye her. Jeg synes stadig lowkey, det kan noget, men det andet var klart fede efter min mening. De her Braga-trøjer er også rigtig cool. What the hell? Jeg tror sgu lige, jeg gemmer de to her. Det kunne godt være, at jeg kunne finde på at bruge dem. Man ved, det er slemt, når man sidder og har åbnet en pakke, og man er hype over og få trøjer og logoer. Så ved man, der er en shit pack opening. What up, boys? Caller lige en hurtig timeout. Timeout er callet. Jeg skal lige give et kæmpe stort skud til min faste sponsor her på kanalen, som selvfølgelig er eliba.com. Det havde jeg ikke forventet. Ja, mine damer og herrer, der er link til dem, som altid, nede i beskrivelsen. Og hvis I tvivler, hvad eliba.com gør, så kig med her. Det er her, man basically kan købe. Du har købt fucking alt, bro. Hvis du vil have gift cards til Steam, til, hvad hedder det, til PlayStation, til Xbox,
You name it, du kan jo spille, du kan jo fucking V-Bucks, altså come on, du kan jo spille herinde også, som sagt, FIFA, Football Manager, Cyberpunk, hvis du vil så spille det, alt det der. Det jeg selv plejer at gøre, det er, jeg plejer at købe mit PlayStation Plus medlemskab herinde. Jeg plejer også at købe mine FIFA Points. Der vil jeg dog sige, hvis I går ind her, PSN Gift Card, så kan du normalt købe her, du kan købe 200 kroners top-up, eller du kan købe 400 kroners top-up. Hvor jeg vil sige, lige pt. Er priserne dyre. Så lad være med at gøre det. Ikke fordi jeg skal sidde og opfordre til, at man ikke skal bruge min sponsor, men jeg vil også gerne hjælpe jer selvfølgelig. Men hold øje med siden her, fordi ofte så er det meget billigere at købe herinde fra. Nogle gange så kan du købe 400 kroner for sådan lidt over 350 kroner eller sådan noget. Det er lidt over det gratis penge. Det er det, jeg plejer at gøre selv, når jeg køber FIFA Points i hvert fald. Så jeg kan stærkt anbefale det. Som sagt, det jeg bare vil sige til jer, gå ind og hold øje med dem i hvert fald en gang imellem. Som sagt, link til dem nede i beskrivelsen. Tak til dem for at sponsorere den her video selvfølgelig. Og ja, så bare kom videre med backåbningen. Med pack-opening. Fuck, jeg sagde forkert. Godt nævnt. Jeg nailede det hele. Så sagde jeg pack-opening. Well. Videre til pack-opening. Oi. Calvin Phillips. Anyfish rated. Jeg troede faktisk, han ville være højere rated. Fra City. Jeg ved ikke, om han går for noget. Absolut ingenting. Okay, glem alt. Og bare lige en update herfra. Vi er nede på 4.000 points nu. Og just in case, I sådan har tænkt, nå, crap, får du så ikke pack'et noget godt? Nej. Nej, jeg har ikke pækket noget som helst faktisk. Calvin Phillips var vildt sådan første gang, jeg var sådan lidt måske havde bare lidt grund til at være hype over noget. Det har været decideret håbløst, og jeg satte så ikke rigtig på, at den her pakke kommer til at være anderledes på nogen som helst måde. Det er en sjældent guldspiller, det er en god start, det er en centerback, det er Vertonghen. Okay, det er jo faktisk lige så shit som alt det andet. Oh, Ben Godfrey. Trophy Space. Er han ikke af de der? Oh, jeg havde lige håbet, at han måske kunne være en af de der spillere, det der klassiske sådan, store liga-centerback med meget pace, men det er bare ikke rigtig sådan, det er længere. Sådan var det engang. 2000 years later. Bro, vi er legit halvvejs igennem pakkerne nu, og jeg, altså den højeste spiller, jeg har pakket, er næsten ham her i min fucking preview-pack, så passede det. Det er kun lige de Maria, der overgår. Det er voldsomt skuffende. Ikke fordi forældre, jeg bare skal være sådan, åh, for at gå hele tiden og sted der, men det har jo været decideret håbløst. Ingen gang en sådan i, nå, det er lidt spændende. Nej, det har bare været decideret dårligt. Så jeg vil som sagt heldigvis gennem 2,5 points tilbage, og det er lige fæstet over, at det er overhovedet worth at sidde og spille dem på åbne packs. Eller skulle man måske sådan lave draft eller sådan noget, for det kunne måske også være meget sjovt. Måske det kunne være mere værd i hvert fald, fordi det her, altså, Det er håbløst. Nu tager de også bare pis, jo. Altså, hvad fuck? Barbosa. Wow, shit, han er 87 i et fiskode. Jesus. Jeg skal måske bare spørge, hvad jeg siger omkring ham. Han kunne smadre mig, ham her. Well, det kunne man selv, om han er sådan 10 i fiskode. Faktisk, hvis du havde minus 5 i fiskode, ville du nok kunne smadre mig anyways. Ja, det blev meget trist lige pludselig, det her. Nå, jeg troede lige, der kom et eller andet sort kort frem. Jeg tænkte, ja tak, det er noget specielt. Ja, det er en Commodore Libertadores, der spiller. Man kan godt høre, at jeg er pænt træt af det her, ikke? Ja, prøv at høre, det her det er decideret tragisk. 1000 points tilbage. Der har ikke været den eneste ting, der har været bare sådan lidt værd at vise. Så det er pænt træls. Som sagt, 1000 points tilbage, og jeg tror egentlig gerne, jeg sådan vil gemme til, at jeg kan lave dress i stedet for. Eller i hvert fald bare en enkelt draft, så jeg tænker, vi åbner ned til, hvad, ja, 300 points, eller når vi kommer til på 300 points, og ja, og så må det være det, fordi så har jeg lige til lige at kunne lave en enkelt draft, selvfølgelig. Men også bare fordi, prøv at se, bro, hvis jeg havde 100k points endnu, ville jeg ikke engang gide at fortsætte det her, altså, hvad er det der? Altså, hvad foregår der? Okay, hvad sker der her? John Stones? Trefish rated? Show me them fireworks! Woo! Trefish rated igen, det er åbenbart bare så godt, som det bliver i dag. Det bliver ikke bedre. John Stones går bare heller ikke for noget som helst anyways. Jeg tror faktisk, det var det. Hvilket er pænt træls? Jeg ved ikke, er der nok til lige en pakke mere? Der er lige til en sidste pakke. Så er vi nede på 400 points, og så kan vi ikke åbne flere. Så lad os gøre det. 150 points. Kom med det, EA. Okay. Well, det er jo også en måde at slutte af på. Hvad fuck er det? Major Niles before ham her, Saren Kjetter, eller en fan, du siger det. Og så Junior Messias, som jeg allerede har i klubben i forvejen. Så herre fucking du, ja. Hvad foregår der lige her? Altså, hvad har det her været? Jo, jeg kommer lige til at der var faktisk én ting, der var værd at vise.
Og det var informen. Det var informen. Og så lige Maria, som var også højskolespiller, og det var det. Så hvad kan man lære af det? Well, at EA er nogle kæmpe scammers. Men det vil vi godt i forvejen. Det er ikke en ny lektion. Men ja, det var det. Første pakkeåbning. Vi er i gang. Fik 37k skrabet sammen, plus det der lige ligger selvfølgelig. Så ikke dårligt. Stadig nok til, at man kan bygge et lille fint starterhold og komme i gang med spillet. Og selvfølgelig så er der lige her SBC'er, jeg også skal ind og få lavet på et tidspunkt. Så ja, forhåbentlig kommer vi til at se mere af det. I fremtiden i hvert fald. For nu er der gerne at sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I nød videoen her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smide et like på den. Subscribe, sig som jer. Og vi ses.